Prøv at se, det er nemlig skægt, fordi han arbejder spejlvendt med det samme, ikke? Prøv lige at vente, jeg går lige op og hejser lidt op. Han så skal lige hæve det sådan et stykke, og så skal vi tegne kroppen, overkrop og ben og fødder. Og så er vi færdige. Hvad forestiller det? En engel. Hvad med Hans? Hvad synes du om ham? Men han er cool, fordi at han giver os lov til at gøre, hvad vi gerne vil. Men der er ikke nogen specielle krav, men ligesom. Og så har han jo en sjov måde at male tingene på, synes jeg. Det er menneske. Engle. Englehoved. Englefjæs. Og hvad skulle det koste? Det skulle koste 25 millioner. Ja, hvordan er det, hænger på Aros? Hvorfor? Jamen, det er totalt cool, Hvad var det, han sagde? hvordan det er at have billeder her. Det skulle du bare sige. Det er mega cool. Det er starten